sjovt. Så vi tænker, vi starter med dejen. Så lad os bare hoppe ud i det. Tomat. Så. Okay, det er det nok. Så har vi lige fundet en ting. Vi har misset. Vi har fundet dej. Vi har fundet dej. Det var så også en. Det er nasty. Så ruller vi den ud, og så sætter vi den op på pladen lige her bagefter. Så skal vi lige sætte den ud. Skal vi lige derunder? Det føles stadigvæk mærkeligt. Skal vi have tomat? Så skal vi have tomat i. Og så skal vi have tomatsauce på. Og det kommer også til at blive en lækker fest. Ja. Og til sidst kommer jeg også til at se, hvordan vores pizza ser ud. Det kommer nok til at se mærkeligt ud. Men det her, det går i hvert fald ikke godt. Det var dig. Så blev vi færdige med det. Og så skal vi have osten. Så kommer vi til at tage ost på. Fedt. Ja. Så vi laver en bil. Bro. Det taler vi ikke om. Skænke, der lige. Du får ud. Ja. Det kan man da godt sige. Putter vi lidt skænke på. Skænke faktisk. Ja. Nå. Så har vi haft det halve skænke. Så skal vi have det halve pepperoni. Pepperoni. Ja. Klædt liv. Så har vi fået gano. Jeg tror, jeg ikke kan se det. det man putter på pizzaen. Nu kommer der meget på. Så. Det er vores pizza. Og nu skal vi bage. Nu er det færdigt. Og så. Ja, så kom ind i det. Så er vores pizza færdig. Den har fået 12 minutter med 220 grader. Og husk at gå ind og tjekke vores livestream kl. 8 i dag. Og vi spiller På Puppet Playtime. Så Chapter 1. tjek den ind. Husk at subscribe og like og synes godt op med YouTube-kanal.